Nu er vi kommet til Valmond Recycling, hvor PET-flaske, polyesterflaske, bliver til flakes. After the manual sorting, we are sending those bottles to granulators where they will be cut. And after the screens, we are going to flake sorters where we going to check every single PET flake, if it's a PET flake or something else that we have to eject. Here in the sight glass, it's fed down into the extruder. And from there, it's pumped into the pack body, which has a spinneret bolted to the bottom, 270 degrees of molten polymer coming through it. They are pretty warm. They are you can put your hand in and you can feel the filaments, which are now fibers. The fiber is taken in by two rolls, which are tightly gapped. So therefore, it crimps. This is how a chair looks like when it is really. And it's called a nobody chair. Yes, of course. There is no body. Fixed out cover on the chair. But the legs are still encased inside. Nobody. There's nobody. Ja, er det sådan en vat-agtig, meget, meget løs substans i starten? Ja, så her er kalandreringsmaskine. To ganske tynde lag bliver lagt sammen og frålet 5 eller 6 gange. Kører på tværs under valsen og op i maskinen, hvor det bliver skruet, nærmest snurret rundt. Og sendt videre til sammenfoldning. Samlingen drar med sig fiberen, når den går ned, og drar med sig fiberen, når den går ud. Så de jobber fra båda håll. Yeah. Og når du då drar med dig fiberen op, og så åker den ned på samme, så er det præcis som om du knyter ihop fiberen, eller hvad du skal kalde det. Og då får du fiberen at blive hårdere. Og det ender med et meget sejt. Utroligt stærk material. Status på Nobody-stolen er nu, at vi i dag er i gang med at påbegynde den første reelle produktion. Den tekniske formfilt har den kvalitet, at når den er varm, så er den formbar. Filten varmes op til ca. 215 grader. Her kommer filten ind i pressen. Samtidig med at vi presser, så køler vi også i værktøjet netop for at få skabt en styrke i materialet. Det så sker, når stolen er færdig i pressen, det er, at den bliver taget ud, og så bliver den bragt ind i til det, vi kalder for vandstrålskæring, som på mange måder egentlig er en teknik, man kan sammenligne med det, man også kalder laserskæring. Det her, det er bare en vandstråle, en meget stærk vandstråle, som skærer det overskydende filt væk. Og så står stolen færdig. Den prøvning, vi er i gang med nu, det er jo forkantsprøvning med 100 kilos tryk ned i en væksel i de to punkter. Trykfødderne er 100 mm, og den skal ifølge den her standard på det her trin have 100.000 gange. Yeah. Og indtil videre er den på, der har den været 25.000 gange igen. Yeah. Jeg må sige, at jeg er imponeret over, at den holder så godt til den her, fordi 100 kilo er altså temmelig meget. Det er meget.
Det her det er lidt groft sagt. Vi kunne ikke have lavet sådan en stol med en grøn skoldning. Det kunne vi ikke. Her er der noget format på tingene fra designernes side af. Her er noget viden omkring procesudvikling. Og her bliver budt ind med stor erfaring. Det gør der.